Man taler om, at robotter er selvkørende og bare passer haven. Nu er vi væk i 14 dage på ferie og sommerferie. Og trods sommerferie, så er det faktisk regnet en del i Danmark, men det er nok, ja, det er ikke atypisk. Men prøv at se robotten, den klipper faktisk ikke mere, og det kan vi også se på planen, den er lang. Og der har faktisk været en forbi at kigge til robotten og gjort den ren i det løbet af de 14 dage. Og alligevel ser den sådan her ud, så man skal faktisk måske konkludere, hvis man er på ferie i en periode, hvor der falder meget regn, eller kan falde meget regn, eller han aftaler med en, at hvis der falder meget regn, at så går vedkommende om og kigger til robotten. Den er fuldstændig smurt ind og ulækker. Men det er en ene ting. Den anden ting er, den klipper ikke. Kniven er simpelthen vendt væk og sidder fast i noget klam, et eller andet græs, vådt græs. Så forvent ikke en robot, der er selvkørende. I hvert fald ikke, hvis det regner, kan man sige. Og den anden del, det er, hvis I tager på ferie, så have en aftale med en eller anden. Hvis I tager på ferie længere tid, så tag en aftale med en eller anden, der lige kan gå om og sørge for, at robotten klipper, mens I er væk. For ellers kommer du også hjem til en rigtig lang plane. Vi har haft nogen til at kigge på den og rense den i de her 14 dage, og alligevel ser den sådan her ud. Så selvkørende robotter, ikke helt endnu. Men det er bedre, end at komme hjem til en plane, der slet ikke har klippet, der er blevet klippet. Så Men sørg for at have en backup, hvis du tager på ferie, en længere ferie. Og lige for at sige, at nu er robotten rengjort, og det blev jeg simpelthen nødt til, fordi der var simpelthen så meget lort inde i den robot. En kæmpe bunk her, og masser af æg, dyreæg. Så der er simpelthen ordentligt ørntvister og alt muligt at flytte ind i den. Så nu er den klar igen. Så det vi kan konkludere, det er, hvis du tager på ferie i længere tid, og der kommer regn, og du har en robot som vores, der ikke er helt vild med vådt græs, så bliver du nødt til at passe din robot. Og den anden konklusion er jo lidt i samme dur, det er, at man bliver nødt til at passe din robot. Altså, den kræver noget rensning en gang imellem, specielt når det regner, og der kommer masser af vådt græs op under den. Så helt selvkørende er de ikke. Der skal passes. Specielt skal vores i hvert fald passes, når der er rigtig meget vådt græs op under den. Så, men jeg kan så sige, at vores gamle Robomow var endnu mere krævende i regnvejr. Men der er nok robotter, der klarer det bedre end vores. Det kan du eventuelt lige skrive i kommentarfeltet. God fornøjelse.